Goddag, jeg vil godt fortælle lidt om elektrisk energi. Og her der har vi delta E, som betyder tilvækstenergi, målt i joule. Og stort P, som er enhed, målt i watt. Og så delta lille t, som er tilvækst i tid. Og nu vil jeg lige vise et lille eksempel, men først vil jeg lige fortælle, at watt det er mængde energi per sekund, altså mængden på energi. Og mit eksempel det er P, altså også enheden, som er 2000 watt, og delta T, som var tid, er 3 minutter, og så 180 sekunder. Og så delta E, som er min formel, jeg viste. Ja. Er så 2000 watt gange 180 sekunder. Og så har jeg lagt det sammen, og det giver så 360.000 joule. Men for at gøre tallet sådan lidt nemmere at regne med, så siger vi 360.000 divideret med 1000, og det er så alligevel 360 kJ. Og et andet eksempel herover, det er hestekræfter. Så har vi 75 kilo meter sekunder. Og en hestekraft, det er så alligevel 735,5 watt. Og hvis I så lige vil følge med mig her, så skal jeg lige vise det der er varmeenergi. Det er godt. Tak. Yes. Varmeenergi. Delta E er lige med M, som er masse, og C, jeg fortæller om lige om lidt. Og så har vi delta stort T, som er T2 minus T1. Og stort T, det er tid, hvor et lille t, stort T er temperatur, mens lille t er tid. Beklager meget, jeg lige fik ud der. Nå, C er den masse energi, der skal til for at varme 1 kilo af et stof 1 gram. Og formlen her, den bruges til at måle, hvor stor mængde energi, der skal til for at opvarme noget. Og det var så alt, jeg havde. Tusind tak.